Hej, vi skal den her video se på det forsøg, vi naturfag kalder landing af en ekonaut. Vi arbejder med rummet og rumfart her i vores 9. klasse naturfag, og når man sætter noget op i rummet, vil vi også gerne have, at når det lander igen, at det deaccelererer nok til, at landingen ikke ødelægger, hvad end det så er vores astronauter eller kosmonauter på rumskibet, eller det er hvad end nu skal lande på en planet. Eller når jeg skal lande tilbage på jorden. Og for at bremse noget, der falder, jamen der er forskellige måder, vi kan sørge for, at det her ikke går i stykker på. Som vi kommer til at se på videoerne her, så de fleste elever, de arbejder med en eller anden form for faldskærm. Når vi har en faldskærm på, så øger vi det areal, som luften ligesom kan trykke på, og det vil så sænke farten, det vil sænke vores hastighed. Andre arbejder med at støddæmpe landingen, f.eks. med en form for skum, eller bruge balloner, der også går ind og giver en højere luftmodstand. Alt de her måder at bremse vores ekonauter på, de virker fint, når det er et sted, du har atmosfære. Hvis man skal lande på steder, hvor der ikke er atmosfære, så er vi nødt til at bruge bremseraketter, men det er et emne til en anden video. Nu skal vi prøve at se, hvordan det går med vores ekonauter, når det bliver skudt af sted her på Ranum. Eleverne havde fået en halv time til udfordring her og lande deres æg. Og som man kan se, så lykkedes det for næsten alle grupperne at bremse hastigheden rigtig meget. Til gengæld kan man se, at det er en udfordring at styre, hvordan vores rumkapsel kommer ned, når den bliver grebet af vinden. Hvilket også kan være en udfordring, når man lander ting i den virkelige verden. Men man kan se, at man kan altså med faldskærm og med balloner, det accelererer nok til, at ægget ikke går i stykker, når det lander.